Finde min søster har aldrig været større. Det er 13 år siden, de tog hende bort. Hun havde ikke engang et navn. Jeg finder ud af, hvor de opbevarer fødselsattesterne fra jordens by. Godt. Hvis vi finder ud af, hvem der er født der, kan vi begrænse vores søgen til dem, som ikke er. Skat, er du sikker på, at du ikke har lyst til at invitere en 25 stykker af dine bedste venner hjem? Nej, mor. Ikke engang 30 eller 25 af dem. Okay, fødselsdagspige. Men husk, lige meget hvor gammel du bliver, så vil du altid være min lille lyserøde skattebasse. Nå, er det din fødselsdag på fredag? Lov mig, du ikke finder på et eller andet fjollet, som for eksempel et surprise party. Åh, jeg elsker surprise parties. Og med det mener jeg selvfølgelig, at jeg hader dem. Den her svinkolet smager underligt. Du må være der for den logisk skraldespand. Ser den her overhovedet ud, som om den er færdig? Tarani, det er en gulerod. Den er kun til far for dig, hvis du får en kanin på nakken. Gæt, hvem der har fødselsdag på fredag. Jeg ved det. Åh, jeg ved det ikke. Åh, for pokker da. Det er en ært. Spis den. Det er Wills fødselsdag på fredag. Skal du holde fest for hende? Nej, det har jeg lovet hende ikke at gøre. Jeg må advare hende om fisken. Jeg tror altså, den her var raspet, da de fangede den. Hey, Will! Din lille lysgrøde skattebasse! Vi er nødt til at holde en fest for Will. Hør du ikke efter? Irma lovede eller hvad? Okay, så pyt med Irma. For det har vi ikke. Se, på den måde giver vi Irma det, som hun vil have. En fest for Will, og hun holder stadigvæk, hvad hun lovede. Men Will vil jo ikke have en fest. Tro mig, når hun oplever den fest, jeg har i tankerne, så glemmer hun det, hun engang har sagt. Hey Lynn, du finder på et tema og laver dekorationerne. Nu mangler vi bare et sted at holde den. Hvorfor ikke bare hjemme hos dig? Ah, du er ikke. Min sidste fest var så ufattelig vellykket, at mine forældre har sagt, det er slut med fester, medmindre jeg flytter hjemmefra. Caleb, nu skal du lære, hvad det vil sige at holde fest. Vi holder fester i Meridian. Vi laver mad og spiser en okse for at fejre slutningen af klonterfest. Ja, det har vi så ikke tænkt os. Hey, piger! Fest på fredag klokken 5 hos Irma. Det er Wills fødselsdag. Det er en overraskelse, så sig det ikke til Will eller Irma. Men du siger det hjemme hos Irma. Ja, men det er jo det, der er overraskelsen. De vil ikke engang stege en okse. Hey, hvordan kan det være, at Kirk, Klopper og mig ikke inviterer til jeres fest? Fordi jeg ikke inviterer halvhjerner. Og undskyld, halvhjerner, Caleb. Caleb, halvhjerner. Hyggeligt at møde jer. Er I familie? Synes I, vi skal finde os i det? Kan I huske den der gyserfilm, hvor børnene bliver skræmt af fyre med masker på? Hvor finder vi nogle hyggelige fyre med masker på? Er det det, I kalder seje fyre? Jeg tror ikke, de kunne overleve et sekund i et skuldorians skrigebur.
Caleb, du er gæst i den her dimension. Så læg låg på opræslederen i dig, okay? Åh, er det sådan en surmuler? Gæt, hvad temaet er. Den farve, dit ansigt har lige før du kaster op. Hallo? Har jeg aldrig bemærket Wills rygsæk, hendes finalhus og den der tinges på hendes hat? Åbenbart ikke grundigt nok. Hun har frøer overalt. Hun elsker frøer så. Frøfest! Lyder det ikke godt? Det ligner noget fra en, som har haft dårlig mave. Åh, voilà. Snackbordet. Det er min soppepool. Den får du ikke. Stille, eller klipper din bjørn. Okay, du laver flydende liljebelagte småkager med fluer lavet af rosiner. Og find lige sammen med begge piger efter skole og sørg for, at de bliver shinet lidt op, men uden at afsløre hemmeligheden. Hvordan gør jeg så det? Det er smart, det finder du ud af. Bedste, der var noget, du ville vise mig. Hvad er det? Verdens ældste bordplan? Nej, Helen. Det var engang en del af et kæmpe kort, som hang på prins Fopors væg. For mange år siden var der en soldat, som blev træt af at tjene den onde prins. Han rev et stykke af Fopors kort. Det stykke, som viste vores verden. Og så flygtede han. Han gav det videre til en smutling. En, som rejser imellem de to verdener. Og på den måde landede det hos mig. I vores verden ses intet på kortet. Med mindre det aktiveres af Kandra Kars hjerte, som vores ven Will er i besiddelse af. Hvorfor har du ikke fortalt mig det her noget før? Er det fordi mine evner først nu er rigtig færdigudviklet, eller hvad? Næh, det lå oppe på pulterkammeret. Jeg kunne ikke finde det. Jeg fandt også min gamle tennisketcher. Forhånd! Wow! Vi er nødt til at give Will et eller andet i fødselsdagsgave. I Meridian ville jeg have givet hende den så vanlige kyllingeskinhat. Men jordens piger kan lige at købe de der sager i små flasker, som lugter. Blanke lugtige flasker. Lækker armsved. Hej, piger. Emma, Will, ved I hvad? Basila giver gratis koncert over i centret. Det er løgn. Lad os smutte. Men de lukker kun de 100 bedst klædte piger ind, så jeg har fået fat i det her tøj, så I giver på bumser. Kom nu, lad os skifte. Hej, jeg lærer. Ømmer er ikke hjemme, vel? Fedt. Kom bare ind, venner. Lad os lige smutte forbi Ømmers hus. Jeg skal på toilettet. Jamen, jeg bor tættere på. Ja, men jeg kan ikke bruge dit toilet, fordi det ligger i stuen, og jeg er bange for toiletter på faste sale. Kan I to ikke gå ud i køkkenet, altså via stuen, og hente mig et stort glas vand? Surprise! Du lovede. Troede du virkelig, at Ømme ikke ville holde fest for dig, bare fordi du sagde, hun ikke skulle? Giv mig 13 knus, fødselsdagspige. Grrrr.
end en far. Nej, det kan du ikke. Der er frøer nok derinde allerede. De har nogle underlige skikke her. Der er en gut, som placerer fluer på små kager. Ja, det lyder godt. Så bare så sjovt. Hej, kan du huske mig fra centeret? Alchemy? Og hvad med mig? Jeg er Elion. Kale fra centeret. Smut, Naja. Hold dig til mig, ellers så slår de dig i småstykker. Far, nej! Jeg vil bare hente remotten. Jeg holder ikke festerne dig og mor væk hjemmefra, og du gør det ikke pinligt for mig, når I er hjemme. Se, det er Will, som er en slags B eller sådan noget. Hvor er du bare dygtig, altså. Det er udskåret i drivtømmer. Vingerne er drageskæl. Han mener ikke rigtig drageskæl. Jo, jeg gør. Hvad laver du, Helle? Det er bare en gammel familieskik. Du kaster noget mad ud af vinduet og ønsker dig noget. Virkelig? Har du tænkt dig at byde mig op til dans? Faktisk er jeg ret god til mandorianske vod. Jeg finder lige en spand. Okay. Og jo mere mad du smider ud, jo mere kan du ønske dig. Det er svedigt. Hvornår gør vi det? Vi gør det, når jeg siger til. Selvfølgelig, Raya. Hvornår har du tænkt dig at sige, at vi gør det? Hey, Tom. Det er sikkert bare en joke, men der er nogen, der har ringet og fortalt om et eller andet firbenet monster på rådhuset. Kan du ikke lige tage over og se, hvad det er? Firben? Hvis det er uhyret fra Meridian, så kunne det blive farligt for min far. Hent pigerne. Jeg kan huske den gang, vi blev inviteret til alle hendes små fester. Mor, far, vi er nogle stykker, som henter pizzaer. Kan I ikke lige holde festen kørende, indtil vi kommer tilbage? Er du gal? Jeg er festabbe! Kan du huske den gang til din 4-års fødselsdag, hvor jeg var æsel? Ja! Søde far, prøv ikke at snakke mig fra det. Kom så, skat. Lad os vise de unger, hvordan det skal gøres. Ja, skillene er ret skarpe. Verden har bare været seriøs far, hvis jeg skal efterlade Caleb med de piger. Hey, er I fætter der og veninder der på ret til at feste? Hvor skal Will og Irma hen? Pizza. Hvorhenne? I piger må altså lige have mig undskyldt. Pak ham ind. Jeg snupper ham. Plunk! Hey, se lige der. Der er de alle sammen. For godt afsted! Hvad har halvhjernerne nu gang i? Kom nu, jeg kan godt få brug for dig. Hvad skal man med et kort, der ikke viser noget? Hun sagde, at krystallen kunne aktivere det. Hey, det er vores skole. Og passagen bag ved centret. De første to porte. Der er også en tredje. Hvor er den? Vi står midt i den. Det er Rådhusparken. I det her tilfælde er vi politiet. Ja, det var det, jeg var bange for, du ville sige. Kom nu. Jeg lovede Cornelia, at jeg ikke ville røre halvhjernerne. Men du gjorde ikke. Thank you.
pizza. De her er en gamle. Pigen er jo kun teenager. Jeg har brug for nyere journaler. Elevatoren med dinglyd, som fortæller ham, vi sidder herinde i mikroovnen og snart er spise klar. Du har ret. Så lad os flyve. Luft! Ild! Vand! Hvad ved et stort beskidt firben med nogle fødselsattester? Måske Blanke er for køn til at skræmme drenge. Jeg tager chancen. Drenge, ligner det ikke en stor grøn abe? Og hold jer væk! Det eneste, her mangler, er de 13 år gamle fødselsattester for pigebørn. Forhallen! Hvad laver du på den her side af muren, smugler? Detailhandler! Hey, skælflæs! Caleb! Jeg håber, det her virker bedre, end jeg øvede det. På tide at vogterne lærer lidt om ydmyghed. Lidt Hvor jeg har papirerne fra jorden, skal jeg nok finde din søster. Måske skulle man begynde at planlægge en familiesammenkomst. Efter os. Hvem gør ikke det? Jeg mener, vi er jo bare for seje. Mine forældre har sikkert kørt festen død den sidste times tid. Jeg håber, I kan lide pizza, for der er sikkert ikke nogen tilbage i huset til at spise dem. Nå, du havde ret. De er ikke inde i huset. Whee! Dan, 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 dan!